Tilbage i januar 2014 introducerede psykiatriledelsen patientens team for hele ledergruppen i psykiatrien. Og den måde, som vi valgte at tage fat i patientens team på, var at kigge på vores tværfaglige behandlingsmøder. Når vi afholder de tværfaglige behandlingsmøder, så er det vores overlæge, der sidder med. Det er min souschef her fra afdelingen. Det er vores socialrådgiver. Og så er det patientens sundhedsfaglige kontaktperson, der deltager. Førhen var patienten ikke deltagende i vores behandlingsmøder. Der var det mere måske psykiateren, der sad for bordenden. Men nu er det patienten, der er ved bordenden. Det, jeg synes, der er særligt ved at afholde de her møder, det er, at jeg ser patienten meget mere som en medspiller nu. Jeg som patient har indflydelse på, hvad det er, der skal ske. Og det synes jeg bare, at det er vigtigt. Der er ingen tvivl om, at den anderledes måde, som vi nu laver tværfaglige behandlingsmøder på med patientinddragelse og pårørendeinddragelse, det har da givet mig en aha-oplevelse af, hvor aktiv vores patienter egentlig kan være. Jeg er glad for det, fordi så er jeg selv med til egentlig, skal det være medicinsk behandling, eller hvad skal det, og er jeg parat til det? Det er jo et helt tankesæt og en anderledes måde at samarbejde med patienterne på, og det begynder at bære frugt rundt omkring i afdelingen, så der bliver andre ting, hvor vi hele tiden siger, jamen hov, her skal vi da lige have spurgt patienterne frem for, at vi lige beslutter, at det er sådan her, vi gør tingene. Jeg ser på de tværfaglige behandlingsmøder som en start på den kulturforandring, som vi laver i afdelingen.